alle sammen. Ja. Efter min anden video. Ja. Jeg vil lave nogle tricks på trampolinen og på jorden. Så lad os komme i gang. Ja, hold op på. Numsbaglænder. Wow. Er du okay? Ja, mand. Ude på jorden. Vil du så gå lidt væk? Jeg laver nogle flere trampolintricks. Helt om 2 minutter stopper. Ja. Om 2 minutter stopper. Jeg lægger baglænder til med hælskrue, hvis I kan finde ud af det. Prøv så igen. Så prøv lige igen. Så kraft var ikke det at gå til. Flik. Baglen. Baglen igen. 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 Så.